Velkommen til transfedtsyre. Transfedtsyre, det finder man blandt andet i kage og popcorn og meget fast food. Ja, og transfedtsyre, det er en form for umættet fedtsyre, der har dobbeltbindinger. Og formlen for transfedtsyre, det er C18H24O2. Og forskere mener, at det er meget usundt at få transfedtsyre. Ja. Det her, det er transfedtsyren, som er en palmitillidinsyre. Og den her røde ring, den viser, at der er dobbeltbindinger her, og det er det, der gør den til en transfedtsyre. Transfedtsyre opstår oftest ved en speciel forarbejdning af fedt, og nogle år tilbage, der var det også i margarine, men det er så blevet fjernet nu. Og transfedtsyre, det opstår også naturligt i køer og fårs maver, og så kommer sådan i deres mælk, men det mener man mener, at den naturlige transfedtsyre er sundere. Et højt indhold af transfedtsyre i kosten medfører en stigning af LDL-kolesterol og et fald af HDL-kolesterol, og dermed forventes det at medføre øget risiko for hjertekarsygdomme. Planteolie kan ved en proces kaldet hydrogenernæring eller hældning gøres fast ved stuetemperatur, sådan i det, at det umættede fedt bliver til mættet fedt og fedtsyre. Hvis du stopper processen under eller halvvejs, kan halvdelen af fedtet blive til transfedtsyre. Tak for denne gang. Farvel.